Der er udsigt til flere forbrydelser på TV2, når krimiserien Anna Pihl vender tilbage den 12. februar med nye udfordringer til de kendte karakterer. Skal jeg måske ikke afsløre? Det kan jeg godt. Hun bliver forhandler, som er noget, man er samtidig med, at man er betjent. Jeg arbejder på at udvide familien, og det skal må man følge med i Anna Pihl for at se, hvad der sker. Han er jo, som man plejer at være, ikke? Altså, der er jo ikke... Han prøver bare stadigvæk at blive voksen på et eller andet plan, ikke? Men han er jo sådan en born loser, altså det er han jo. Men man ser stadig ikke nogen løse håndled. Men jeg er til mænd. Og noget andet nyt er også, at hun ikke sådan er sådan nybegynder på alle punkter mere, som hun jo var i nærmest hele første sæson, hvor alt var, København var nyt, og jobbet var nyt, og hun skulle ligesom gøre op med alle de autoriteter, hun kunne komme i nærheden af. Til gengæld er alt nyt for Anna Pihls nye makker, både i rollen og i virkeligheden. Jamen, jeg er selvfølgelig meget spændt på, hvad det kommer til at være, ikke? I og med, at jeg ikke har set sig selv før. Jeg er jo ikke skuespilleruddannet, men jo, jeg har tænkt på, måske, om det giver flere muligheder, ikke? Og det er der flere, der har. Vil du gerne være skuespiller, når du bliver stor? Ja, det vil jeg gerne. Så skal du være med i flere tv-serier eller flere ting nu her? Ja, hvis der er nogen. Lige nu er der 2. Over på DR kører forbrydelsen. Altså, for krimifans er det rigtig godt. Jeg synes, det er 2 så forskellige serier, så jeg synes ikke, der er noget problem i det overhovedet. Jeg ser forbrydelsen, ja. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg har simpelthen ikke fået den set, desværre. Jeg vil meget gerne. Jeg har set den, det er skidegod. Nu kender jeg også Søren rigtig godt, som har skrevet forbrydelsen, så bestemt ja. Og jeg synes, det er super flot, det de laver. Jeg er 3 bagud, er jeg ikke? På nuværende tidspunkt. 4? Nej. Jeg vil meget gerne se den.